Ja, hej Carsten. Nu begynder jeg lige med at filme lidt omkring, så du kan se, om vindrådet det kan passe her. Se, vi har fået mail i dag. Se, sådan ser vores bagende ud. Ja, jeg ligger egentlig i seng med halsbetændelse, så vi har slet ikke kunnet nå noget. Sådan ser bagenden ud. Der har vi fået lavet sådan en meget flot, hvad hedder det nu? Så når man er syg. Se, du kan se her, det er midten. Jeg kan lige gå op og se, hvor meget plads det er. Se, vindroret sidder jo nok skråt ned der. Så skulle man jo have lavet noget der i midten, kan du se det? Hvis det er, som jeg kan huske. Det er platformen bag til. Jeg prøver lige at gå ud til siden igen. Så jeg ikke vælter. Jeg går op ovenpå. Se, her er den der bag til. Den kommer til at sidde sådan der, hvor solfangeren sidder. Nu går jeg op ad stien. Så du kan se. Sådan. Ja, det er, vi har lavet sådan et opstigningstingest. Hvis det er, så skal det vel laves noget. Nu skal du se. Den der skal vel rettet, skal vel ned i, hvad skal man sige, roret. Den skal vel ned et eller andet sted. Her. Et eller andet sted her skal roret vel ned. Altså, jeg kan, der er jo en midterstang lige der. Lige der er det jo en midterstang hele vejen over. Jeg ved ikke, om du kan se det. Men der er ikke der. Og så er der herfra. Nu skal jeg lige have tomstokken ud. Jeg ved godt, jeg filmer sådan lidt, men det er med en hånd ved filmeren. Fra platformen og op til til der, hvor det stikker ud med solfangeren, der er der 1,80. Der er der 1,80. Nu smider jeg den her ned igen. Nu går jeg ned igen, så du lige kan se en gang til. Se, den har jo sin bagvejer her. Den sidder der og går lige op. Det er svært at se, om du forstår, men det gør du vel. Forstår, hvordan det her det skal se ud. Så prøver jeg at gå om på den anden side. Vi får en smed på søndag. Det er ham, der har lavet den der, hvad hedder det nu, platform. Hvis der skal laves noget ved den, så kommer han på søndag. Så det er vi så nødt til at have lavet noget ved, hvis det er. Men det her er jo sådan, som det skal sidde, når de... Der skal ikke være en plastikpumpe, det er bare mig, der har dækket ledninger ind. Det skulle vi have været i gang med i dag, men onsdag, man indstår med min søn, min papsøn, men jeg... det har vi fået lavet, det her, så den skal stå sådan der op på det der. Og så har vi fået lavet det der, så vi kan holde fast, og så... Jeg prøver at sige det hen foran, så du kan se det. Ja, nu er de der snore hænger lidt løst, for det er vinden, der har taget fat i det. Se, her er vores nye rocknanker. Og det skal så lige gøres klar også. Der kommer han lige og skal svejse noget, fordi at det var udsat for en lille tur her i vinters. Rocknanker, det er pladen, hvor rocknanker hænger. Men ellers så er det hele klar sådan til at tage afsted med. Ja, vi glæder os uhyggeligt meget. Det kan jeg lige skal sige. Vi glæder os vildt meget til, at vi skal afsted. Ja. Så det er skibet. Det er New Dawn. Men Carsten, jeg ved ikke rigtigt, hvordan jeg mere skal vise herhen bagpå. Det er jo nok den her del, der er det vigtigste. Der er som sagt fra platformen og op til... Der er det 1,80, du kan se.
men den stikker vel ud af vinden stikker vel ud af, hvad hedder det nu, vindfæren stikker jo ud af. Men det er jo nok der i midten, der skal, nu prøver jeg at gå ind under en gang til, det er jo nok der, den skal sidde, du kan jo se. Det er jo der, det må jo være der, så skal vi have den flyttet, men alt kan jo lade sig gøre. Okay, sig hvad du synes.